som du siger, men det er lovet alt muligt i Sønderland, så jeg kan forstå, at det kan være svært. Man kan ikke sige nej. Ja, jeg synes også, det er forkert. Man kan bare sige på det, og så kan man se på det, og så kan man se på det der. Fordi vi får jo... Vi har fået at vide Peter, for eksempel, hvis der kommer en henvendelse til Lea, hvis hun spiller, så skal vi igennem Peter. Så skal vi snakke med forældrene om at sige, de har faktisk en butik om, der hedder Elite spiller for andre klubber, og så siger forældrene, jamen det er okay, og så siger hun, jamen så er hun også på håndbold, og så er det en anden pæs. Så kan man tage den derfra, synes jeg. Men ja, det er svært, og der bliver og igen i 15 år, og jeg skal nu må jeg ikke sige sådan her, men der sker en masse både herovre med deres kropper og alt muligt, der sker en masse ting. Fordi da hun har fået henvendt, der hun ind til 2 tider med samme sted. Men det er svært. Og det er også der, jeg synes, at politiet nu skiver ud på. Men kom nu, så bliver jeg givet flere 2 minutter, ikke? Kom, moderen vil ikke køre hende. Men hvad skal hun efter efterskole? Det var IPAS. Hvorfor koster det måde det? Hvad synes du, måske? Ja, det synes du, måske. Jeg var glad for, at jeg spiller også meget håndbold. Jeg var også god til det. Jeg kom på efterskole nede i huset, altså Gudenådal. Jeg droppede sågar håndboldtræning 2 gange i ugen, fordi jeg hellere synes, det var skrald dernede. Og jeg synes, det var meget sjovt med alt andet. Jeg havde også en kæreste, og det var også sjovt dengang, altså. Men jeg spillede også håndbold derhjemme dengang på efterskole, og det blev bare for meget for mig dengang. Altså, så droppede jeg håndbold de sidste halvår hjemme i Odense, og så håndbold 1 gang i ugen nede på efterskole. Det var bare langt bedre. Så kunne jeg spille håndbold, jeg kunne spille fodbold, jeg kunne spille badminton, jeg kunne være sammen med de andre drenge og piger, når det var. Altså, det var bare... Det er også det, en efterskole. Det her det er lidt noget helt andet. Det synes jeg også. Og det synes jeg også. Det er også det, det er bare nogle gange kunst med der med, hvis det er. Altså, det er jo hvem, der er der som træner, og hvem, der er der som spiller. Det er også derfor, vi har som ofte som selv op. Fordi der er stor forskel på at ligge med 4, og det er der. Men der skal også være plads til dem, der gerne vil det. Men vil hun blive ved med at spille bakker, eller vil hun også? Jeg synes, det er Hvorfor var det i morgen? Var det i Udborg? Hvad for noget? Nordfjord? Det er Sendels, ja, det var der. Det synes jeg også, som er lidt ud. Nej, men jeg synes, de kan gå op. Jeg synes også, at man skulle overveje, om man også skulle sige der med, at man, hvis ikke at man er dygtig nok på 13, hvis man gerne vil, så hvor fløjen, så er man dygtig nok derovre, hvis man er det er mere, hvis Klar har en stålfast i gang, hun skal bare røre mig. Nej, det tror jeg ikke. Det er mere. Det er jo nok også Det er også, at hun kom på et hold 3. Altså... Det er også svært. Og igen. Det er sjovt. Ja. Og så der er nogen, der gerne vil spille, så er det aggressivt, der vil folk, de er for et bold. Nej, det gjorde det så ikke i dag. Det gjorde de andre gange.
Vi har aftalt, at det var her, jeg er på lille aftale. Og så har jeg bestemt mig for, tror jeg, at det først bliver efter. Der har hun sunget. Ja, du behøver ikke nævne det. Jeg snakker med noget. Og så direkte. Kom. Vi ses. Ja, i lige måde. Tak fordi I kom. Anders, kan du nå den taske, eller det her, man har det? Det er fordi, jeg kan virkelig godt lide at spise bold. Der er ikke nogen taske. Den store taske er altid. Jeg kan virkelig godt lide at spise bold. Det er min også. Så skal vi hjem og... Vi spiller rigtig spændende. Det er godt arbejde! Ej, dommer! Det er jo helt vanvittigt! Man må godt komme igennem, så! Hold da kæft, mand! Det er jo helt væk! Det er jo farligt, mand! Godt arbejde! Op i ved! En tur til! Der er så gammel morgen. Der er også 2 skub på siden af, dommer. Så skal du også dømme. Du dømte ned i den anden ende. Der kan du 2 minutter for den. Hey? Det gjorde du den anden ende. Skal vi gå op og sige til pigerne, at det er godt om det? Ja. Jeg tænker, at skal vi spille her? Vi skal spille ind i ringen. Så synes jeg, man skal sige... Det er jo her. Det er jo sidste, der spiller her. Kom igen! Kom igen! Kom mere på! Skal vi se første halvleg, så sige det. Jeg vil ikke sige det. Det er 100%. Sådan der, piger! Kom nu!
Jeg synes sgu lige kaste lige hurtigt. Jeg synes ikke, de scorer. Deres tur bruger der smuler. Jeg skriver det. Det har du gjort, Anders. Skide godt, Anders. Ja, det er det, som det er motor. På social media. Ja, eventmanden. Hvad hedder det? Esbjerg, de vandt 38-26. Hey! Følger I med i det der skomarkand? Ja, jeg har ikke gjort så meget tid. Det er Heino. Men han svømmer. Men hvis han, hvad var han udtaget? Hvis han lige træner, Okay. Jeg tror faktisk, det er helt seriøst. Det er faktisk ret sejt. Jeg kan godt lide at se skomarkand. Jeg synes også, det er dejligt navn. Lars Andersen, han har været til VM i dag. Over i London, Jo, jeg overset det over i... Det var der i Røgle, jeg overset det, og der var det der World Tour 56. Nej, så var det! Du skal være fandme helt job! Sidste år, det blev Vi har ikke samme linje i begge ender. Nej, det skal bare sætte om i januar. Jeg synes ikke, at det er for Romania næste sæson. De får ikke en mulighed. Og havde det været et år tilbage, så havde det kommet. Så det var det kun en milliard. Og det er mange penge også en klub, som Liverpool. Det er det. Men Real har udtalt, at de vil ikke købe op til ham gratis. Men de venter. Jeg forestiller mig, at vi jo kan blive svært. Jeg kan godt ske, at han sætter vinken. Hvad spiller? Højre bak. Fordækket! Cabral eller noget. Det tror jeg. Vi har en Jamen, det er også det. godt have langt, sådan hvad. Nu har jeg brugt en hel flaske vand, og det der andet, jeg fik der. Lad os bare holde den. Lad os bare holde den. Stor blank hjørne. Stor blank hjørne. Nu skal jeg altså finde et tidspunkt.